Du skal lige have den der hue. Så, er du klar? Op og ned. Og højre og venstre. Gå lige ud og dreje den op. Må man godt gå herude? Nej, det går der helt vejen. Du skal ikke gå i din den der. Hvor skal du hen? Jeg ikke. Er der nogen, der vil prøve? Ja. Anden model, vi skal have. Så. Så den tur. Ja. Det er underligt, den bær, den må da få skade af den lander hver gang. Det fatter simpelthen ikke meget. Den har ingen funktion. Den har ingen funktion, den virker simpelthen ikke. Den kan køre op. Og så tager vi den der. Så. Det er så meget for det. Det er farligt. Ja. Har du briller på? Det blæser rigtig meget. Det er lidt bedre. Nej. Kan jeg faktisk? Ej, hvor er jeg god, mand. Det var skidt. Så du det? Den vej. Det tror jeg ikke. Sidste gang. Klar? Du henter den? Ja. Mere gas. Ej. For fanden. Ej, kan den ikke laves igen? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det var knækket det. Ej, se. Den skal limes. Nå, det var så det. Men var det sjovt? Det var ikke så langt. Se der, den kan da godt. Men den skal bare limes. Vi kan ikke lige se, hvor langt om den kan holde. Chance. Nej, hvor du kan ikke klare slet lidt inden, vel? Kom nu! Ja, der er det. Ej! Nå, min, den er ødelagt. Og det var der, der gjorde det. Ej, vi skal have den limet.